I den her opgave, der har vi to beslutningsvariabler. Det ene, det er vores strategibog, og den anden, det er vores EU-bog. Vi skal finde ud af, hvor mange eksemplarer vi skal trykke, for at opnå den højst mulige omsætning, som vi har nogle tal på. Vi ved, at vi for hver strategibog ikke omsætter, men tjener 35 kroner, og for hver EU-bog tjener vi 45 kroner. Så formålet er at finde en total maksimale omsætning i det her felt. Vi er underlagt en række måden vi finder på, det er et sumprodukt. De her to antal eksemplarer, den låser vi lige de celler der, og så kolon, eller semikolon, og gange med vores omsætning her. Godt, vi er underlagt nogle begrænsninger. Den ene, det er en minimumsproduktion på strategibogen. Så der sætter vi et tal her. Her skal vi producere flere inden eller lige med 400 stykker. Så har vi en minimum produktion på vores EU-bog. Igen, her skal vi producere flere inden eller lige med 300 stykker. Så har vi underlagt en begrænsning, der er trykkekapacitet. Vi ved, at for hver strategibog vi trykker, der skal vi bruge 2,5 trykketime, og for hver EU-bog skal vi bruge 2 trykketimer. Så vores forbrugte tid på tryk skal være mindre end eller lige med den kapacitet, vi har til rådighed, som her er 2160 timer. Samtidig har vi en kapacitet på samle af bøger. Og der ved vi, at for hver strategibog vi samler, der bruger vi 1,8 timer, og for hver EU-bog, der bruger vi 2 timer. Vores tidsforbrug på det skal altså være mindre end vores samlede kapacitet, som er på 1800 timer. Så nu har vi alle vores begrænsninger nedad. Vi kører herefter vores sumprodukt form ned, så den gælder for alle begrænsninger. Og så er vi klar til at prøve vores løsning af. Vi går ind i data, problemløser, og fortæller den, hvad den skal gøre. Vi har en målsætning, vi skal have fundet den maksimale omsætning her, vi skal, men det er jo egentlig fortjeneste, som er i det her felt. Vi sætter den på maksimal, fordi vi skal maksimere værdien. Det skal den gøre ved at ændre vores eksemplarceller her, de gule, altså den skal finde ud af, hvor mange eksemplarer skal vi trykke hver. Vi er underlagt nogle begrænsninger, så vi tilføjer her, vi har vores minimumsbegrænsninger her, vores produktionsbegrænsninger, hvor vi skal producere minimum det antal, som er angivet herude. Så vi tilføjer den begrænsning. Så har vi vores kapacitetsbegrænsning, vores trykkekapacitet, samlet kapacitet, som skal være, hvor vores forbrugte tid skal være mindre end end den tid, vi har til rådighed herude. Så den tilføjer vi også sådan der, så vælger vi ikke lineær, og så prøver vi at lade solveren, problemløseren, løse vores opgave for os. Vi fandt en løsning, alle begrænsninger er opfyldt. OK, lad os se, hvad der er fundet. Vi har altså fundet ud af, at vi skal trykke 400 strategibøger og 540 EU-bøger, og det giver os en total omsætning, det er jo egentlig fortjent det her, på 38